Hej og velkommen til den her video. I dag er der blevet en roomtour, fordi at ja, den har jeg glædet nu, så tænkte du tid og undskyld min stemme, den er rigtig snottet lige nu. Men ja, det er egentlig bare til at komme i gang. Okay, herude har vi så den her bank med sådan en fisk på, men den er så faldet sådan halv ned. Og så har jeg sådan et billede af mig og sådan tre mandkæk sådan ting, tre fire. Og så er der sådan den her post til Anna, meget gerne. Men ja, så går vi ind i banken. Godt, så hvis vi bare skal starte for en ende af, så har jeg den her kæmpe Michael Jackson ting, som jeg har fået. Og så har den her, den har jeg også købt i sådan et loppefund noget. Og så har jeg mit gigantiske store spejl her. Med sådan nogle lyskæder. Spejlet er købt i IKEA. Og jeg er virkelig glad for den. Og lyskæderne, de er købt i hvor er den jo købt lyskæderne? Det må være i så sådan en grin, som jeg købte den. Og så skal man egentlig bare have den her sådan tændes. Med batterier i, og så har man bare de her lyskæder. Jeg er rigtig glad for dem. Så ja. Så har jeg egentlig bare den her, men den har jeg også. Den, det lige meget. Så har jeg min seng. Med en masse puder, og jeg, den her. Jeg har sådan en springadress, og der er så sådan en. Der er sådan nogle smiley puder rundt omkring. Og okay, ja, hvis vi rykker videre hen til mit skrivebord. Så har jeg så. Okay. Så har jeg først en guitar, der står lige her. Jeg kan ikke spille guitar, men hvis jeg skal lave en guitarvideo, så skriv lige ja ned i kommentaren. Så har jeg så sådan en anden en her. Guitar. Dem kan jeg ikke huske, hvad jeg købt. Sorry. Så har jeg sådan et duftlys her. Og det ja, det er duftlys. Hvis I så min duftlyssamling, så viste jeg også den her. Og det er min chokoladeduft, som jeg købte i IKEA. Der er så sådan en kasse her. Som jeg har fået arvet. Tror jeg vist. Nej. Jeg ved ikke, hvor den er fra. Undskyld. Så har jeg så den her Anna Danmark. Sådan, så dansk flag. Den er jeg faktisk rigtig glad for. Den her fået på sådan et korskromarked, tror jeg det hedder. Og ja, så har jeg egentlig den her. Jeg har fået min bedste veninde, Naja. I kan gå ind og følge hende, hun hedder Naja Møller på YouTube. Og fuck, det er creepy, det der. Okay. Ja, og så har hun så lavet den her, har hun til mig i julegave. Den er jeg også bare mega glad for. Og ikke mindst, så har jeg flyttet mig et ekstra billede. Eller det er faktisk ikke et billede, det er en plade. Men vi har rammet det ind. så har jeg den her. Som jeg også har fået af min Naja, min veninde, i julegave. Jeg ved ikke, om jeg turde vise jer, hvad der er inde i. Det er fucking creepy. Nej, det er ikke creepy, det er sådan. Hvad kalder man det? Funny. Hvis I vil vide, hvad der er i, så skal I også skrive ja ned i kommentaren. Så laver jeg, så viser jeg det i en guitar-video. Så. Har jeg så sådan nogle her. Dem her har jeg selv lavet. Så det kan jeg desværre ikke sige, hvor jeg købte. Og så har jeg bare sådan en masse blyanter i den. Plus, så har jeg også den her. Uhada. Ja. Den er også lavet. Tak. Så. Nej, vi er faktisk ikke færdige nu. Jeg har en lampe her. Sådan en rigtig dejlig lampe med sådan en sommerfugl på.
jo så, den her sommerfugl, den er købt i... Loppefund. Og lampen, den er... Det ved jeg så ikke lige. Nå, men så har jeg billeder under min... Sådan et lag her, som er købt i IKEA. Den er jeg rigtig glad for. Hvis vi sådan går videre til min lange reolede, så... Så har vi sådan for det første en masse mange eksemplarer. Og så har vi sådan et, den har jeg også fået af en... Den er rigtig glad for. Hvis vi siger, den er hjemmelavet. Der har jeg sådan en lavelampe her. Jeg ved ikke, hvor den er fra. Og så har jeg sådan en her. Den kender I fleste nok fra min lavelse. Den er købt i 10 år. Så har jeg så sådan en fisk i den her. Den er ikke så sjov. Den fik jeg gratis. Så har jeg så den her, den viste jeg i min duftlyssamling. Der var sådan en sten på, sådan en favorite og sådan noget. Og to duftlys, der købte IKEA, et æble og en appelsin. Og så har jeg den her. Den er købt i Søsterne Grene, altså selve den her, og lyset, det er bare et fyrværkeri lys. Ja, det var egentlig sådan det, jeg havde her. Jo, så har jeg også sådan et hjerte her. Hun skifter farve. Men så selve reolen, den er også købt i IKEA med kasser og sådan. Men ja, hvis vi så rykker videre til min stol her. Der ligger lige noget lidt. Nå, men det her, det købte i IKEA, og stolen, den her, det er bare sådan en, jeg har fået hjemmefra her. Og så har jeg en lampe, den købte i IKEA. Og så har jeg den her stol til at smække benene op på, den købte i IKEA. Jeg ved ikke, om I hørte det, men min kat er blind. Det er så Max. Okay. Nå. Så, ja, det købte i IKEA, og... Fugle er købt i IKEA. Skat. Hvad er det? Nå. Og så går vi til min nye akvarium. Åh, I love it. Jeg elsker min akvarium. Hvor skal jeg rette på her? Jo, så har jeg så det her akvarium, og det er købt i sin dyrehal. For 400 kroner med pompe, med lys, med den der til at holde vandet. Perfekt. Og så har jeg sådan... Jeg har ikke fisk lige nu, men hvis jeg skal lave sådan en vlog med, at jeg henter min fisk og putter dem ned i akvariet, så skal I bare skrive et eller andet med, ja, jeg synes, du skal lave det med akvariet. Ja, og så har jeg sådan en musling og sådan et kattekranje om på den sorte side, og... Sådan en og sådan en og et fisken og ja, så det her bord. Det er bare fået. Jeg kan ikke huske, hvor det er fra. Natbordet her, det er fra IKEA. Og den her, den fik jeg i julegave. Vitrineskab. Kan man så åbne den og så? Ja. Den her var brugt som pynteskab. Jeg ved ikke, om man kan se noget i den. Så har jeg den her røgelse. Det er sådan en, man skal sætte ild til. Og så rører den med duft. Puh. Og så dufter hele ens værelse bare mega godt. Ja. Så
så har jeg min kat her, og den er købt i sådan på sådan et hus. Og jeg sælger den gerne. En gummax. Ej, jeg sælger dig ikke. Jeg sælger ikke min kat. Så okay. så ja. Det var bare alt for den her video. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber rigtig meget godt, I kunne lide den. Så ja, hvis I skal sådan... Ja, husk at skrive det dernede i kommentarerne, så kan I skrive det. Giv den et like, abonner og kommenter. Det må I meget gerne, indtil vi ses igen. Hej hej.